Roligt, men sikkert fra Samsons side. Og der var en plet. Åh, han er træt. Han er så træt. Ja. Jeg kan også bare løbe videre. Ligesom at se Louis. Sådan der. Der var en tunnel. Det ville vi gerne. Åh, nu kommer der en farlig en med pels på. Den vil vi ikke have. Vi løber videre. Ja. Sådan. Ja, godt. Løb til. Ja, hun løber ikke til. Hun gør ikke, hvad du siger. Jeg kan godt se det. Nu løber hun. Sådan. Så løber han virkelig hurtigt.